Derudover har vi så Afrika og portugisernes indvirkning, hvor følgende områder indgår som de afrikanske riger, hvor iblandt der var Ghana-riget, som senere hen i 1200-tallet blev til Mali-riget. Og Mali-riget, de havde en meget effektiv styre, der forstod at holde styr på deres land. Og Ibn Battuta erklærede også omkring 1350, at, jeg citerer, ingen behøver frygte for overfald i Mali. Andre riger var Songhai-riget og Kanem-Borno-rigerne. Disse riger, de havde spillet en rimelig stor rolle i Afrika, men de var ikke stærke nok, eller de havde ikke nok militær kapacitet, kunne man sige, til at europæerne ikke kunne vælte dem ombord. Formålet ved, at europæerne de rejste til Afrika, var, at de kunne skabe et monopol på krydderier, salt, elfenben og andre sager. Men også for at fordrive muslimerne, fordi at muslimernes eller muhammedanernes religion og kultur, det anså europæerne som at være en trussel. Og derudover så ville de gerne have en forretning kørende udenom muslimerne, hvor muslimerne ikke var indblandet til at skabe toller osv. Sidst men ikke mindst har vi også Portugal og Spanien. Og under omtale er der Tordesillas-traktaten, som blev indgået mellem Kastilien, også kaldt Spanien, og Portugal i 1494. De to landes interesser blev begge indledningen til mange opdagelsesrejser. Og Portugal fik alt landet fra øst, som det kan se, en meget mindre del end Spanien, hvor Spanien det fik hele dette område, og som var vest for grænsen. Det var godt nok, så gik Portugal ud over grænsen. De beslaglagt nærmest hele Brasilien, hvilket så har været en forudsætning for, at brasilianere de snakker portugisisk, og at mange brasilianere har oprindelse i Portugal.